forskellige valgmuligheder osv. Og der har vi så her på tredjedelen, der ligger så nogle nye ting. Så nogle kræfter i skovbruget siger, hvad fanden skal vi bruge dem til? Rent udsagt projektstyring, innovation og markedsføring, rådgivning og kommunikation og sådan noget pjat. Men det var tidsånden, og det var vejen frem. Og den står sikkert forfalder til ændring på et eller andet tidspunkt. Men sådan ser det ud her i 2012. Vi tager lige en ting. Her har vi de glade mennesker. De første, der blev ingeniører. I 95, der fik alle jo lov til at kalde sig skov- og landskabsingeniører. Men den går altså ikke, fordi de rigtige, de sidder der. Det var det første hold, der fik uddannelsen fra starten. Samtidig, da vi kom i undervisningsministeriet, så begyndte vi også med planer om parksiden. Vi havde prøvet at dække skov, landskab og park. Det viste sig ret hurtigt, at det kunne altså ikke lade sig gøre. Det var for bredt. Derfor overvejede vi på et tidspunkt at sige,